Hvad så det altså, det er KVTS her, og jeg er tilbage med noget mere af min hardcore-serie. Og ja, den er fortsat hardcore. I sidste afsnit, der spurgte jeg om, hvad I synes, jeg skulle gøre, om jeg skulle lave den til hardcore, fordi der var nogle enkelte, der har skrevet, at de ikke rigtig kunne forstå, hvorfor jeg spillede hardcore, hvis det var, jeg alligevel har tænkt mig at starte en ny serie. Men jeg tænker faktisk lidt, at det næsten ville være synd, for nu vil jeg alligevel ved at være et godt stykke inde i den her serie, at så lave den over til normal. Det kan godt være, der var et par stykker af jer, der kom med nogle gode argumenter for og imod, og jeg synes egentlig et eller andet sted, jeg skal bibeholde det her hardcore, fordi det ligesom er det, jeg har bygget den her serie op omkring, og det er det, den skulle være. Den skulle være hardcore, og det er meningen, at det skulle være udfordringen ved det her. Så når jeg engang er død, wow, det lød voldsomt, når jeg engang er død i den her verden, så kunne det være, at jeg starter en ny Let's Play, dog lidt tid efter måske, så ligesom... Det her, det bliver en serie for sig selv, og så kommer der en ny serie på et eller andet tidspunkt. Det tror jeg er sådan, vi kommer til at gøre det. Og lige nu er jeg bare lige ude for at flække nogle køer, fordi jeg har alligevel en del køer derovre. Jeg skal måske heller ikke flække dem alle sammen. Men i hvert fald flække lidt, så der jeg kan få noget mere læder, så jeg kan lave nogle flere bookshelves. Fordi planen er lidt for i dag, at jeg skal gå op og få placeret i hvert fald så mange bookshelves, som det er muligt. Der er ikke vokset super meget sugarcane, og jeg heller ikke rigtig været her så meget inden, fordi at... Ja, det ved jeg ikke. Jeg har haft alt muligt andet at se til. Men den her serie kommer til at være hardcore fast til den slutter. Det kan godt være, at jeg tager selve verden, hvis det er, at jeg er nået rigtig langt, og jeg bliver rigtig ked af det eller et eller andet, over at dø i verden, at jeg så måske spiller videre på den. Men som udgangspunkt, så bliver den hardcore. Fordi der er også flere, der sagde, at så prøver du ikke på ikke at dø. Men altså, det er jo ikke sådan, at bare fordi, at det ikke er hardcore længere, at jeg så vil... dø med det samme og bare dø hele tiden. Jeg tror stadig, jeg vil holde det sådan ligesom så hardcore-agtigt alligevel. Men jeg tror, I har ret i, at det måske vil ødelægge serien lidt, fordi at der er ikke særlig mange andre, der prøver kræfter med en hardcore-serie på samme vis som den her. Det er i hvert fald noget af det, I skriver, og det tænker jeg også, I godt kunne have en pointe med. Så det er lidt derfor, at jeg tror, jeg kører, eller jeg ved, jeg kører videre i hardcore-stilen. Indtil det er, at det engang er slut med den her serie. Vi har fået en del af de her, så vi kan få lavet lidt bøger. Vi er oppe på 11, og vi har vist 2 eller 3 bookshelves allerede. Det har vi overhovedet ikke. Det troede jeg, vi havde. Vi havde nogle bøger måske. Det var måske det, jeg husker. Det kan godt være, det er det. Så nu kan vi få lavet i hvert fald 4 bookshelves. Og så tænker jeg, at vi måske skal ud og fælde nogle køer. Fælde nogle træer, ikke fælde nogle køer. Det skal vi også på et tidspunkt. Så tror jeg også, at vi skal gå ned og mine lidt senere. Det kunne egentlig også godt være, at jeg venter med at mine til næste afsnit. Så hvis der I for eksempel har nogle spørgsmål eller et eller andet, så kan vi lave en lille Q&A mine session eller et eller andet i den stil, så der I kan måske få svar på nogle spørgsmål, I eventuelt skulle have over for den her serie eller mig eller et eller andet generelt, som I godt kunne tænke jer, at jeg forsøgte at svare på efter bedste evne. Det skal lige siges, at jeg på ingen måde er klog. Det ved jeg ikke, men så det kan godt være, at vi måske deler forskellige meninger. Men I er velkommen til at stille mig spørgsmål, og så skal jeg nok forsøge at svare på dem i næste afsnit, hvor vi så går ned og miner. Og så ser vi, hvad der sker der. Men nu har vi i hvert fald fået lidt træ her, så jeg tror også, vi har rigeligt til, at vi kan få lavet de bookshelves, vi skal. Så tror jeg også, vi skal lige ned og breed de her køer. Vi er oppe på en god mængde, og jeg tror også, at hvis der er for slagtet dem, så tror jeg næsten, jeg har nok læder. I hvert fald for slagtet størstedelen af dem, så tror jeg, jeg har nok læder til, at jeg kan få lavet alle de resterende bookshelves. Så det kunne egentlig godt være, at det var det. Men vi mangler stadig lige lidt mere, hvad kalder man det? De hedder sugarcane, så det kunne godt være, at det bliver noget af det næste. At jeg ligesom får farmet lidt flere af dem. Men det er lidt svært at farme hurtigere, end de vokser. Medmindre jeg selvfølgelig tager ud i verden og undersøger, hvor jeg kan finde nogle sugarcanes. Hvad kan vi så enchant med nu? Level 8? Kunne vi ikke også det før? Så det er jo ikke super meget til forskel. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at holde det sådan lidt råt og rustikt. Sådan så det er, at det måske virker sådan lidt åbent, men samtidig lukket. Hvis det giver mening. Sådan så det er, at følger den her klippevæg. Måske med noget glas. Jeg tror faktisk også, jeg var ude og finde noget glas i sidste afsnit. Eller noget sand, som jeg så smeltede til glas. Hvis jeg ikke tager helt fejl. Jeg tror, jeg har en del. Der er 22 stykker. Så jeg vil også brugt noget på et eller andet. Tænker jeg, det må jeg næsten af. Jeg ved ikke lige, hvad det skulle være. Men
Jeg tror også, det er rigeligt til det, jeg gerne vil. Ellers så må vi lige ud og finde noget mere sand. Og så kunne jeg godt tænke mig at farve det hvidt glasset, sådan så det er, at... Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men jeg kan rigtig godt lide det hvide glas i Minecraft. Det vil jeg nok næsten våge at påstå skulle være mit favorit glas, om man vil. Så 4 bones, det burde være tilstrækkeligt. Ja, det er mere end rigeligt. Så farver vi det lige sådan der. Skal vi så lave det til glass panes? Det kunne godt være, at vi skulle gøre det. Fordi det strækker alligevel lidt længere, end hvis der man ikke laver det om. Jeg skal måske lige have nogle flere blokke. Måske noget dirt og noget stone eller et eller andet. Oh, der faldt vi ned. Dirt, der har vi 3 stykker. 4 stykker. Spørgsmålet er, om det er nok. Jeg tvivler stærkt, men vi får se. Der skal der være en bookshelf. Vi skal også lige med op igen. Og her tænker jeg, der skal nok være lidt flere. Jeg ved sgu ikke, om det her om det er godt eller skidt, at vi bruger paints. Det kan godt være, at det måske ikke er vejen frem. Jeg tror, vi går ud i hvert fald lige og finder noget mere sand. Så kan vi lige lave noget mere glas, og så kan vi så se på, om det skal være paints eller ej. Så er vi ved at være over ved den desert, vi fandt i sidste afsnit. Og der skal vi så bare lige have fældet noget mere sand. Gravet måske, men jeg tror ikke, man fælder sand. Men altså, kan vi lige have gravet noget sand, så vi kan få lavet noget mere glas, så vi kan... hvad er der hernede? Der er vist ikke noget interessant, tror jeg. Måske en grotte, som vi godt kunne gå ned og kigge i på et tidspunkt, måske. Ellers så er der nok grotter andre steder, men det må vi lige vente med til næste afsnit, hvor der vi laver det der Q&A. Så hvis I har nogle spørgsmål, og I ikke allerede har været nede og skrive dem i kommentarerne, så er I selvfølgelig mere end velkommen til at skrive dem dernede nu. Jeg vil selvfølgelig ikke love at svare på alle spørgsmål, fordi hvis der kommer alt for mange, eller hvis det er nogen, jeg ikke lige føler for at svare på, så skal I altså ikke føle jer trådt over tæerne. Men nu har vi, jeg tror vi miner en stack eller et eller andet. Det kan vi lige så godt, så kan vi lige sådan der. Der er lige en stack og en, jeg tænker, hvorfor ikke? Vi skal bruge alt det glas, vi kan bruge, eller alt det glas, vi kan få, kan vi bruge på et eller andet tidspunkt i det videre liv i Minecraft. Men jeg synes faktisk, det er lidt overraskende, at jeg ikke har været død endnu, fordi jeg har lidt for vane at lave nogle dumme ting og dø rimelig hurtigt. Så det er faktisk ganske positivt, det her. Jeg tror, at en af de kommende afsnit, så tror jeg, at jeg smutter i nether, men det kan godt gå hen og vise sig at være en rigtig dum idé. Så jeg er sådan lidt i tvivl omkring, om jeg skal satse på at tage i nether, og så ligesom klare mig godt, men det kan ligesom også lidt gå hen og bide mig selv i halen og koste mig livet. Så jeg er lidt i tvivl omkring det. Så det må I også gerne ligesom sige, om jeg skal vente lidt til, at jeg har måske lidt bedre gear, så der er næsten 100% chance for, at jeg overlever, eller om jeg skal tage satset og ligesom hoppe ud i det som altså nu, eller om jeg skal lige vente til, jeg måske har noget bedre gear, fordi at har vi en håb på os? Det har vi ikke. Fordi det vil være lidt dumt at gå hen og dø på nuværende tidspunkt. Men det bliver egentlig kun værre, jo længere tid vi venter med at dø. Men jeg har lidt planer om faktisk slet ikke at dø på noget tidspunkt. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der synes, det er dumt at gå hen og dø. Det kan godt være. Nå, lad os lige få noget mere af de her. Bum. Og der. Og der. Og så kan vi måske lige breed nogle køer. Så kan vi måske også slagte nogle køer. Men jeg ved ikke, hvor meget vi har lidt sugarcane. Jeg ved ikke, om det er det. Jeg ved ikke, hvordan... Er det sådan her? Okay, det er sådan der, den virker. Men det er måske ikke så smart med alle de der små køer også. Så nu burde vi være oppe på... I hvert fald lidt mere. Nu har vi 13 stykker læder på os. Okay, alle de der køer kan jo faktisk slippe ud, når jeg laver det der nummer med at skubbe til alle køerne på samme tid. Så vi tager også lige dem... det er irriterende, man kan blive skubbet nu. Det er voldsomt irriterende. Jeg kommer aldrig ud. Okay, det gjorde jeg. Okay, du er en baby. Du gik lige ind igen. Det var fint nok. Så kan vi lige få lavet nogle flere bookshelves, og måske også nogle flere bøger, så vi kan se, hvor langt vi kommer med det. Vi har også en del mad faktisk, så det er jo ganske lækkert. Det har vi også manglet lidt, så det er faktisk ikke helt tosset, at vi nu har lidt flere af dem. Lidt mere mad, hedder det vel. Sådan der.
Det er overhovedet ikke sådan, man laver bookshelves, hvis nogen skulle være i tvivl, så har det overhovedet ikke noget, der ligner bookshelves. Nå, lad os prøve at gå op her igen, og så placere dem. Der, så skal der være nogle her også. Og der i midten, der tror jeg måske, vi laver en anvil og et crafting table, eller et eller andet. To anvils måske et crafting table, jeg ved det ikke. Det er måske lidt fjollet at lave to anvils, men det ser bare bedre ud. Og et eller andet sted, så væk der er nogle gange design over funktionalitet. Så det må vi lige se på til den tid, hvad jeg beslutter mig for. Det kunne også bare lave et enkelt anvil, altså to crafting tables. Det ved jeg ikke, det finder jeg ud af på et eller andet tidspunkt, hvad jeg lige beslutter mig for i øjeblikket. Jeg tror faktisk godt, vi kan tage det her også, og så få lavet lidt flere bookshelves, fordi vi mangler ikke super mange endnu. Vi mangler stadig 10 eller sådan noget. Jeg tror, vi har lavet 5, har vi ikke? Det tror jeg. Så det er tæt på at være nok. Så vi får se. Lad os lige komme ind igen. Jeg tror også, at vi skal lave et sted til furnace, fordi at det har vi ikke super meget af. Vi har ikke super meget plads til alskens ting og sager. Så derover på den der side, der kunne jeg godt tænke mig at lave et rum til min furnace. Så jeg tror, vi lige laver 16 furnace. Det må være tilstrækkeligt, tænker jeg umiddelbart. Hot topic. Vi kan lige lave nogle flere bookshelves nu, hvor vi alligevel står her og crafter. Sådan der. Og whoopsie. Og så kan vi lige lave 2 mere i hvert fald. Sådan, nu er jeg også ved at være rimelig habil til at lave de her bookshelves. Der. Hvor mange kan vi så komme op på? 16. Og vi kan få silk touch. Det er jo faktisk ikke en helt fjollet enchant at få. Det kunne godt være, at vi skulle tage den. Men så igen, det er måske også lidt, lidt ligegyldigt, i stedet for at vente til, at man kan få noget lidt bedre måske. Hvad var det, jeg ville lave? Det var glas. Det var glas, jeg skulle bruge. Jeg ved ikke, skal jeg farve det? Jeg kunne godt farve det hvidt. Men det er bare rimelig meget bone meal at bruge på noget, som man måske ikke helt er sikker på vil blive godt. Nå, vi kan tage chancen. Vi løber risikoen. Sådan der. Bum. Der skal så være noget dirt herned. Der skal også være noget dirt her. Jeg tror lige, vi går ud og fælder noget dirt. Så fik jeg lige fældet lidt dirt. Jeg ved ikke, om det hedder fældet. Det er nok bare gravet. Men det ser da sådan semi ud udefra. Jeg ved ikke rigtigt, om det lige er mig. Men det må vi lige se på, når vi når lidt videre med det her. Med at placere det her glas. Men jeg tror faktisk godt, det kan gå hen og blive ganske, ganske udmærket alligevel. Så lad os lige få taget de her. Og op til. Og så, ja, her kunne vi vel egentlig også godt. Så skal der være en der. Jeg ved ikke rigtigt, om det her det bliver godt. Sådan her. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt op i taget her. Nej, det er det vel egentlig ikke. Der skal vel bare placeres noget sten. Og så har vi vel en lille glaskubbel, som vi kan være fint tilfreds med. Den passer måske ikke super godt ind i stilen, vi kører. Det må I gerne lige smide en kommentar med, om I synes, det skal være det eller det andet. Om det skal være der eller ej. Så ved jeg så ikke lige helt, hvad alternativet så skulle være, men så må vi jo så finde på noget. Vi kan lige smide en stack over, fordi vi skal alligevel bruge sten på et eller andet tidspunkt, så kan vi lige så godt gøre det, mens vi alligevel bare venter på alt muligt andet. Sådan der. Jeg tror også lige, vi fjerner den der. Jeg tror faktisk, vi fjerner det hele her. Alt det dirt, vi kan se. Det er ikke det kønneste at se på indenfra. Jeg ved ikke, om det passer ind udefra. Sådan der. Det kunne man også godt vælge at fjerne, men jeg ved ikke rigtigt, om det er nødvendigt. Den der kunne jeg også godt fjerne, men der bliver nok placeret en bookshelf, så man kommer nok ikke til at se det alligevel. Og vi har 10 stykker læder, det er nok til 3 bookshelves, kan det passe? Jo, det kan godt passe. Og så er vi oppe på, vi har 8 her, og 8 plus 3, det giver så 11. Så der, vi mangler lige lidt mere læder faktisk. Men jeg tænker, at vi lige smutter op og sover. Og så går vi over og bygger vores furnace room. Jeg kunne godt tænke mig, at det herinde skulle være der, hvor jeg lavede mit furnace room. Det er lige på den anden side af den her bro. Men spørgsmålet er lidt, hvordan den skal løbe, den her vej, og hvordan det skal se ud, det her rum. Men det finder vi nok ud af løbende, men når vi ligesom prøver at krafte med det. Måske indsunket i den her væg. Der er en grotte. Nå, fascinerende. Nå, lad os lige
Det er da egentlig meget sjovt. Nå, jeg tror ikke, vi kommer til at gøre brug af den videre grotte der, men det er da meget sjovt at vide, at der er en grotte inde bagved. Sådan der. Måske lidt tilfældigt placeret også. Jeg ved ikke rigtigt, om det virker lidt fjollet at placere den derop. Det gør den nok lidt. Det vil nok give bedre mening at placere en herop, og så måske nogen herude nede. Ej, den der kommer til at være i vejen, tror jeg helt bestemt. Sådan der, så har vi ligesom en lille væg af furnace. Eller ovne, om man vil. Ja, det er vel egentlig fint. Måske. Jeg ved ikke rigtigt. Måske bare herop så. Så. De her, de kunne måske også... Jeg har fået en ny lysidé, som jeg tænker, jeg vil prøve at føre ud i livet. Det tager alligevel et godt stykke tid at mine sådan nogle her. Så har jeg fået placeret alle mine furnace. De blev rykket lidt ind, sådan så de ligesom får sådan en trappeeffekt. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg er kæmpe fan af det eller ej, men det er ganske udmærket, tænker jeg. Vi skal lige have lavet en ny økse, så vi lige kan få fældet noget mere træ, for jeg kunne godt tænke mig at få lavet lidt støttepillers derinde, ligesom jeg har lavet i minen. Så det bliver lige sådan en enkelt lille økserino, vi laver, så vi kan få lavet eller fældet noget mere træ. Faktisk heller ikke kigget på de saplings, der eventuelt skulle være faldet, men det er nok for sent nu. Nu er de nok despawnet fra de træer, vi fældede tidligere. Men må ikke, det går alligevel. Jeg tror, vi har rigeligt med saplings og rigeligt rig mulighed for at få nye saplings, hvis det endelig skulle være, at vi mangler nogen. Så jeg tror bare, vi miner det her træ også. Og så det næste her. Vi skal nok bruge den økse her, og ikke en pickaxe. Det kommer man ikke så langt med i hvert fald. Skal vi efterlade det? Ja, vi lader bare som om det er et stort træ. Det gør vi, for jeg gider simpelthen ikke at skulle til at lede efter de der logs, som eventuelt skulle fjernes. Så det går nok alt sammen. Vi har 14 stykker. Jeg tror, det er nok til det, vi har i sinde at skulle lave. Jeg synes faktisk, det er blevet ganske udmærket. Jeg tror, vi laver den her, den her pillar. Jeg synes, det passer meget godt ind her. Og her. Upti. Så mangler der lige lidt fakler, men den placerer vi jo så bare igen. Og så har vi jo egentlig et ganske udmærket furnace room. Måske placerer en piller her også. Det er ikke så meget de her pillers, jeg har brugt over i min base. Dem har jeg mere brugt i mine, de her. Men jeg synes faktisk alligevel, de giver en ganske fed effekt. Der skal måske lige være en til deroppe, så der må jeg lige... Wow. Den må jeg lige finde på et eller andet tidspunkt at få placeret. Så det ikke bliver alt for grimt. Og der har vi lidt mere sten, så vi kan også lige tage noget af det her måske. Og andesite og noget cobblestone, og så har vi vel også nogle cobblestone walls et eller andet fancy sted. Det havde vi her. Så kan vi lige gå over og få lige smukkereret det lidt mere. Få det gjort pænt. Sådan så det ikke... Okay, ved du hvad, det vi gør, ikke? Det er, vi tager lige den der. Fordi den kommer ikke til at mangle lige forløb alligevel. Og så placerer vi den lige herop. Sådan så der, jeg ikke glemmer det på et eller andet tidspunkt. Fordi det ville jo også være lidt fjollet, og så er der nogen, der måske bliver lidt irriteret over, at jeg stadig ikke har fået det rettet, eller på et eller andet tidspunkt. Men nu er det simpelthen rettet allerede. Og andesite der. Og en cracked stone brick der. Måske lige bytter nogle af alle de her ud med stone. Fordi at jeg tror ikke, at det ser super kønt ud, at der er så meget andesite på et sted. Sådan der. Og så måske en cobblestone her. Og en cobblestone her. Så er vi egentlig rigtig godt klædt på til den her sted med furnace. Spørgsmålet er så lidt, om det skulle have været på denne her væg i stedet for denne her væg, så man kan se det udefra. Ej, jeg synes faktisk, det er en meget fin effekt. Det kunne godt være, at vi måske udvider det på et tidspunkt og laver den herover, men jeg tvivler på, at vi nogensinde kommer til at skulle bruge 32 furnace på en gang. Vi kunne også godt automatisere den, men så igen, hvad skulle pointen være i det? Jeg synes, det er ganske udmærket. Det ser ganske udmærket ud. Også lidt på afstand, så det, der er ikke noget der. Det ser ganske fint ud. Men så kan vi lige gå ned og fælde noget mere sugarcane måske. Eventuelt også noget weed, hvis der eventuelt skulle være det. Og så tror jeg faktisk, at vi er rigtig godt tæt på at skulle kunne færdiggøre vores enchanting setter. Altså en af de ting, jeg synes, der tager længst tid i Minecraft, det er netop at få lavet det der fulde enchanting setup, fordi det kræver 46 læder for at lave et enchanting setup. Og en masse sugarcane ved siden af for at kunne lave bøger. Og det tager altså et godt stykke tid at farme op. Men det er en del af charmen. Det er en del af opstarten i Minecraft.
jeg kan godt lide opstarten i Minecraft. Jeg synes, det er meget. Det er nok noget af det, jeg nyder allermest. Det er ligesom at starte op og ligesom skulle starte op med alle de primitive ting og ligesom opbygge en verden fra ingenting nærmest. Men det kan også godt gå hen og blive sådan lidt kedeligt. Men på nogle punkter, der er det super fedt. Men lige det der med enchanting setupet, det er sådan lige en af de lidt mere kedelige aspekter i spillet, at man skal, i hvert fald i starten. Altså på et tidspunkt, så når man jo et punkt, hvor man kan lave alt på ingen tid, fordi man allerede har tusindvis af ressourcer, eller har mulighederne for at ligesom at skabe de ressourcer, man eventuelt skulle mangle. Men lad os lige breed de her køer. Og så burde vi også kunne dræbe nogle flere lige om snart. Og så kan vi højst sandsynligt fuldende vores enchanting setup, hvilket jo kun har været 2 episoder undervejs eller sådan noget efterhånden. Lad os lige få spist noget lammekød. Fårekød? Det må vel være får. Nå, vi skal også lige have lavet et nyt sværd, så vi kan få slagtet dem med stil. De skulle jo noget lide overlast. Og vi har allerede 2 stiks. Perfektovic. Og lad os bare sige... Wow! Okay, det klarer jeg ikke særlig godt, men... Okay, det er ikke meningen, at de skal få den der effekt af, at... når det er, man ligesom er landet. Jeg kan bedre lide at dræbe dem clean, fordi så føler jeg ikke, at de der små køer... Okay, de tager også damage, når det er. Og det vil jeg gerne undgå. Jeg vil helst ikke have, at de dør jo. Fordi at små køer, de er lidt nuttede. Hvor mange læder vi op på nu? Jeg tror, vi er nok faktisk. Vi kan få 9. Ja, det burde være tilstrækkeligt. Og så kan vi lige gå ind og få lavet dem. Hvis vi altså har nok papir. Jeg tvivler måske lige lidt, men vi får selvfølgelig at se, om vi har nok. Ikke rigtig, nej. Nej, på ingen måde. Så det bliver nok det næste, der står for skud, at vi skal samle nok af det der sugarcane, hedder det. Det hedder stadig sugarcane. Jeg ved ikke, hvorfor det ord lige pludselig forsvinder fra mit ordforråd. Hvad kan vi få af levels nu? 22. Det er jo ganske, ganske udmærket. Så tror jeg lidt, at det vi gør, det er, at vi placerer en her, og så nogle flere herover måske. Det kunne også godt være, at vi ligesom... jeg ved det ikke helt endnu. Jeg finder ud af, hvad jeg gør med hensyn til designet. For jeg kan godt tænke mig, at det ikke bare bliver sådan et klassisk, kedeligt design, men også lidt mere varieret. Sådan så det er lidt opbrudt, kan man sige, på en eller anden måde. Men jeg tror, jeg vil sige tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Hvis jeg kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like. Hvis I ikke allerede har subscribet til min kanal, så er I selvfølgelig også mere end velkommen til at klikke på den abonner-knap. Og så ses vi næste gang. Hej hej.